Så filmer vi ude i junglen. Så laver jeg også lige nogle lydeffekter imens. Der er en abe i båden. Og hvordan stopper man igen? Bare rød. Prøv at holde den op igen. Skal du have handen? Den sidder eddermame og dybt krogen, gør. Kom så, mand. Dagens første fangst. Skide godt. Så løft den lige op, så vi kan se den. Ja, sådan. Sådan. Så genudsætter du den bare. Ned i vandet lige at give den noget kunstigt åndedræt. Hvordan fanden slipper den? Du trækker de der... Ja, prøv lige at holde den et stykke tid, så lige træk den op og ned i vandet et stykke tid, fordi så ilter du gællerne på den. Sådan her? Ja. Jeg skal bare tænke, at jeg skal slippe. Ej, hvor er det fedt, man. Så nu begynder den at få det lige vise. Ja, så trækker du op de der to ting der. Kom så. Hvem med den? Ja, stille. Ja, det er fint nok. Tillykke! Ui. Det er lille bror gedde. Her har vi storfanger. Jeg gider snart ikke fisk mere. Han hiver hele lortet op med. Det er skide godt det her. Hvad så, mester? Ja. Fuck, hvor fedt. Skal vi lige pille den af? Ja, lad os gøre. Så lige kan nå den herfra. Den er for sej, den der kæde der. Den er ikke slut nu. Ja. Fedt. Fedest. Jonas han ved ikke, at han skal betale afgift per fisk, han fanger den her båd. Det var en ny historie, det her. Øj, hvor er det fedt, man. Det er en helt stille aften. Ikke se det på filmen. Ej, jeg har lige fanget en plante mere, mand. Hvad for noget? Jeg har fanget en plante mere. Jeg tror, du er en panda. Det var grineste kom panda over.